Hej. Sille Nordentoft Gissi. Hvad synes I om mig? Jeg håber, jeg udtaler dit navn rigtigt. Jeg kender dig ikke. Du er flink. Altså, sød. Altså. Yeah. Whatever. Livlykke Nørby. Hvad synes I om mig? Du er flink. Altså, bare flink. Jeg kender dig ikke. Livlykke Nørby. Hvad synes I om Line? Altså... jeg snakker ikke sådan rigtig med hende. Jeg kender dig ikke. Okay. Julie Adam Laursen. Hvad synes I om mig? Du er sød. Kender dig ikke. Julie Adam Laursen. Is versus kage. Is. Kage. Kage. Okay. Venner versus familie. Bo. Ikke? Kan vi ikke? Ej. Jo, begge. One Direction versus Justin Bieber. Justin Bieber. Begge. Nej. Tøj versus sko. Begge. Ja. Jeg kan ikke have for meget tøj, men jeg kan ikke for mange sko, okay? Whatever. Hvor kom vi til der? Slik versus junk food. Slik. Junk food, det er klart. Converse versus Vans. Converse. Det er begge to sko. Altså, begge to. Himmel versus helvede. Helvede! Himmel. Nej, for i helvede, der kan man få lov til at lave en masse rod i himlen. Skal man bare pakke over en Himmel. Helvede. Fodbold versus håndbold. Ingen af delene. Jeg hader begge dele. Det er med en bold. Ja. Bold er sådan Ingen af farlig. delene. Blondiner versus brunetter. Blondiner. Ja. Yeah. Nej, brunetter. Nej, begge dele. Ja, begge dele. Altså, er I forelsket? Ja. Yeah. Jeg siger bare ikke i hvem. Du får sat ud af billedet for helvede. Ja. Hvor pæn er jeg fra en skala 1 til 10? Og det er altså stadigvæk Julie Adam Laursen. Det ved jeg ikke. 8. Ægte kærlighed eller 10 mange penge? Milliarder eller andet. Kærlighed. Kærlighed. Ægte kærlighed. Beskriv hinanden med 3 ord. Jeg bliver så, hvis det kommer ind. Okay. Du starter. Du er sød, sjov og flot. Du er køn. Du er skideskæg. Og... Du kender hende ikke. og nej, hvis du beskriver hinanden, altså. Og ja, hvad mere? Du er bare dejlig. Ej, jeg troede, vi skulle beskrive hende. Nej. Beskriv hinanden. Okay, ja. Du er grim. Fuck dig. Det er så irriterende. Fuck dig. Du er bare dum. Ej, I lige måde. du er sød. Ja. I lige måde. Hvad er det værste ved hinanden og de bedste? Okay, det værste ved dig, det er... Ja. Yeah. Det er... Hvad er det? At jeg er meget lækker end dig. Nej, jeg må ikke løbe. Ja, du har en skidegod røv! Au, for helvede! Okay, din tur. Hvad er det værste? Okay, det bedste ved dig, det er, at du er sådan en skidesød pige. Okay. Det dårligste ved dig. Værste ved dig. Og røg min telefon lige på gulvet. Okay, det værste ved dig, det er... Ej, hold lige iPad'en. Jeg skal lige falde min telefon. For helvede. Det er ikke noget. Der er ikke noget værste ved dig, eller hvad man siger. Det bedste ved dig, det er... Det er, du er sød. Ja. Du er sød. Ja. Okay. Flat eller krøller. Altså krøller. Begge dele. Ja, begge dele. Julia, du kan ikke få noget at holde en fucking kamera. Okay. Okay, det var de ikke.
Stadig læg den ind på Facebook. Nej! Vi tager en forfra. Nej!